Og velkommen til parcellet. I den her video vil jeg gerne præsentere dig for kombikøreposen fra Naturkind. Køreposerne er fremstillet i økologisk bomuld som yderstof. Det er alt sammen godt certificeret, og det fyld, der er inde i, det er certificeret uld. Det, der er rigtig praktisk ved Naturkinds kørepose, det er, at den er lavet i to lag. Det vil sige, at du har både en sommer- og en vinterkørepose i et. Og kigger vi lidt nærmere på køreposen, så ser I, at i vinterposen, der er der den her plysdel, som igen er fremstillet i en økologisk bomuldsplys. Den har vi så mulighed for her oppe i top. Og lyn helt af. Og så hernede under, der gemmer der sig så en lettere forårs- og sommerversion. Men igen, den er varm nok til, at dit barn kan sove ud i den, da den har uldfyldet. Som I kan se, så er der lavet huller til klapvognsselen. De går igennem her. Og på bagsiden, der er der en strop, som kan komme ud over klapvognens ryglæn. En anden rigtig smart ting ved køreposen, det er, at den kan lynes helt op. Så vi faktisk også kan bruge den som et legetæppe. Når vi er i byen eller på besøg hos nogen, så har vi mulighed for et blødt og rent underlag at lægge vores barn på. Til de helt store børn, der kan vi åbne enden på køreposen helt op og lyne den her del af. Sådan så hvis barnet sidder i klapvognen med sine støvler på, så kan fødderne altså bare stikke ud nedenunder, så køreposen ikke bliver beskidt indvendigt. Sådan der. Så lyner man de her dele af. Og så har vi altså en kørepose, der er åben i bunden. Så alt i alt en rigtig god økologisk kørepose til dit barn, som du kan bruge i mange år. Og fås i rigtig mange forskellige varianter. Så kig ind forbi min hjemmeside på www.parcellet.dk og se det helt store udvalg af køreposer fra Naturkind.